Nå, du sidder rigtig og keder dig. Jeg sidder og ekspederer. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Nu skal jeg sætte dig i sving i hvert fald. Det er simpelthen lidt en sjov historie. Jeg var ude og pante mine flasker, og så, da jeg skal pengene ud, så kommer jeg simpelthen til at trykke på den forkerte knap. Jeg kommer til at tænke sådan, at sende pengene til Afrika. Nå, ja. Det er jo, okay. det er jo helt skørt, men altså, jeg skal selvfølgelig bare have pengene, så du kan se den her bongen. Nå, altså hvis du først har trykket på donere penge, så kan jeg desværre ikke give dig penge nej, tilbage. så skal jeg jo have pengene. Det var en fejl, simpelthen. Jeg skal bare annullere den. Den skal ikke til Afrika. Jeg skal have den. Jamen, 25 kroner. ja, det kan Og det kan jeg selvfølgelig ikke bare lade gå til Afrika. Det kan jeg desværre ikke give dig. Altså, jeg kan forsikre dig om, at Jo, pengene det går kan du til godt. Afrika, Du sidder hvis- ved kassen. Du er selv herre over kassen. Du kan bare åbne den. Det er jeg ikke. Altså, Nu skal jeg... Prøv at se, du trykker på... Nej, lad lige Du være med. trykker på klar. Du skal ikke Du røre mig åbner på den måde. kassen, og så giver du mig pengene. 25 Prøv, kroner. det kan jeg ikke. Prøv, jeg bliver i øvrigt også nødt til at henvise dig til kiosken. 25 kroner. Hvor smålig er du? Jeg er nødt til at... Altså, Jeg gør det ganske kort. Jeg vil gøre det her kort og holde det på en super tone. Åbn kassen. Jeg bliver nødt til at henvise dig til kiosken, simpelthen. Åbn kassen. Jeg er kunde her. Jeg køber et produkt af jer. Kender du ordsproget? Kunden har altid ret. Ja, det er udmærket. Det lærer I første dag. Okay, her har kunden åbenbart ikke ret. Nej, men prøv at høre en gang. Nu skal jeg Okay. fortælle dig, at over ved siden af vores pandemaskine står alle der, at sammen. hvis... Her har vi en servicemedarbejder, der ikke yder service. Det er lidt sjovt. Jeg synes, Det tror jeg ikke, ombudsmanden vil være så glad for. Jeg bliver nødt til Hvis jeg skal være ærlig. Men altså, du bliver nødt til at forstå, at Men- jeg kan ikke give dig penge tilbage. Giv mig de penge. Nej, men det kan jeg ikke. Så giv mig en citronmåne for det. Det kan jeg heller ikke. Og, Giv mig en lille chokolade. Ellers så ligger der en netto herovre. det, ja, Så og sætter så må vi, jeg... har vi en aftale sammen, jeg ikke sætter vi fod herinde igen. Jeg Det- kommer aldrig. Nej, men så må vi så... Jeg kommer aldrig. Det er okay. Ved du, du er uden for rækkevidde. Du er uden for rækkevidde. Jeg stikker den her citronmåne skråt op i røven, og så Ja. fuck Afrika. Hej. Okay, ja. Hej, hej. Jeg skal have en sixpack. Kan du ikke lige holde din kæft?